Hej, i denne video vil jeg gerne forklare nitrogenkredsløbet, som bliver vist i den næste figur. Nitrogen bliver også kaldt for kvælstof, og det er en vigtig næringsstof for både planter og dyr. Nitrogen, som også bliver kaldt for N2, findes i mange forskellige former i naturen, og selve kredsløbet, som bliver vist på næste slide, viser, hvordan nitrogen cirkulerer mellem atmosfæren, jorden, planter, dyr og mennesker. Nitrogen findes både naturligt og som af menneskelige påvirkninger. Overordnet set viser hele figuren kredsløbet for kvælstof N2. De røde pile, som kan ses her og forskellige steder rundt, de viser transport af kvælstof i forskellige former, som for eksempel gas her, ioner her, og så i organisk forbundet her. Mens de orange bokser nederst, som kan ses her for eksempel, de viser kemiske forbindelser og processer i jorden, der forekommer via nitrogen. I atmosfæren findes kvælstof i form af N2, som kan ses herover, og det udgør omkring 80% af luften. Planter kan ikke direkte optage N2, så de er nødt til at biologisk inficering sker her omkring, og det handler om bælgplanter, som for eksempel ærter og bønner. De lever i samspil med bakterier. Disse bakterier sidder i rødderne på planterne. De kan direkte optage kvælstof N2 fra luften. Dette kan ses her omkring, hvor N2 i atmosfæren bliver optaget af planterne, som kommer herned i rødderne. Derefter omdanner N2 fra luften til ammonium, som kan ses herover, NH4+, hvor planterne kan bruge. Dette kaldes for den biologiske inficering, så står her. På figuren bliver der også vist kunstgødning, NPK herover, og industriel inficering, og det er, hvor mennesker fremstiller kvælstofforbindelser igennem industriel inficering. De får NO2 i atmosfæren ind i fabrikkerne, som så brugt til at lave kunstgødning, NPK. De der kunstgødninger, de indeholder NH4+, som er ammonium, og nitrat NO3-. Gødninger, de bliver så brugt til at blive spredt ud på markerne, som kan ses herover. Industriel inficering og kunstgødning fører så også til forurening ud i atmosfæren, som kan ses her i form af NOx. De bliver så reagerer så med regn. Efter de har reageret med regn, altså det der NOx med regn, så bliver der dannet de der salpetersyre HNO3, som kan ses herover. Derefter regner det så ned på jorden, og det kommer så med ekstra kvælstoffer N2 på jorden. Når de så kommer på jorden, så optager planterne ammonium og nitrat fra jorden, fordi de optager vand fra jorden, og så bliver det brugt til at danne organiske kvælstofforbindelser herover, som kan ses her. Altså kvælstof, der er forbundet i afgrøderne, så der kommer ekstra meget kvælstof i planterne og vores afgrøder. Derefter bliver det organiske kvælstof enten brugt til fødevarer til os mennesker, som kan ses herover, eller til foder til dyr, som for eksempel grise her, som bliver set. Og det er så her, hvor der overføres ekstra organiske kvælstoffer. De bliver så overført videre til forskellige steder rundt. Når husdyrene bliver fodret med indholdige afgrøder, udskiller de så afføring, som bliver vist herover. Der sker så ammoniakfordampning, som kan ses her, hvor kvælstof N2 går tabt til atmosfæren igen herover. Der er så på markerne, som bliver vist herover, døde planter og dyr, samt ekskrementer fra grisene her omkring. De bliver så nedbrudt af mikroorganismer, som så fører til den næste proces, som er ammonifikation.
Det er så, hvor bakterier, for eksempel Nitrosomonas bakterier, de laver så, som bliver vist herovre, ammonium NH4 plus om til nitrit, som kan ses herovre. Og så laver de så nitrit om til nitrat herovre. Her omkring ser vi den mineralisering, hvor døde organiske stoffer ligger på jorden i lang tid, så bliver det så nedbrudt af nedbrydere her. Organisk stof kan også reagere med H2O, som bliver omdannet, som kommer fra jorden, sammen med NH3, og så bliver det så omdannet til NH4 ammonium. Ammonium kan så også igen bruges til plantegødning. Nitrifikationprocessen, som bliver vist herover, er det NH4, der bliver blandet sammen med ilt O2, som bliver så til NO2 minus ATP. Det vil så sige, at mens der bliver dannet nitrat, bliver der så samtidig også lavet ATP, som bliver så vist i den næste kasse. Derefter bliver NO2 minus plus O2 ilt fra jorden, bliver der så dannet NO3 minus, som er nitrat herover, og så bliver der så også dannet ATP. Den ATP kan planterne enten selv bruge sammen med sollys til at danne glukose, eller kan kemitrofe bakterier også bruge den sådan frigivende ATP, som bliver vist herover, til at danne glukose fra nitrifikationprocessen. Efter nitrifikationprocessen, som bliver vist hernede, om den er denitrificerende bakterier, NO3- til N2 i atmosfæren. Det er altså fordi, at der ikke er nok ilt i jorden her omkring. Det vil så sige, at hvis der ikke er nok ilt i jorden, så sendes N2 tilbage til atmosfæren. Denne proces hedder så denitrifikation, og så på en måde afslutter den så også kredsløbet, som bliver sådan på en måde vist herover. Og så går det så igen her. Så fødevarer fra markerne, som bliver vist herover, udskiller vi så også N2, og så kan det så påvirke den her kredsløb på en måde. Figuren viser også tilførsler og fraførsler. Tilførsler kan ses igennem gødning herover, hvor man tilføjer NO4 plus her ind i markerne igennem gødning, hvor man tilføjer ammonium og nitrat ind på markerne. Der sker også, når der er tordenvejr og regn, hvor tordenvejr har meget energi, som kommer med N2 og ilt, som så bliver til NOx, som bliver set herover, som kommer fra både atmosfæren og ilt kommer så også fra atmosfæren. Det bliver jo så til det der NOx'er, så bliver de så blandet sammen med H2O, som bliver til HNO3, som så siver ned på jorden igen. De er jo så tilførsler, og så fraførsel bliver set ved udvaskning af grundvand, som bliver set herover, hvor man vasker sådan nitrat ud af jorden, som bliver vist her. Så siver det der nitrat i vores grundvand. Nitrat bliver så også hurtigt udvasket, fordi det er lidt opløseligt. Der bliver også vist en anden fraførsel herover ved ammoniakfordampning, hvor ammonium fordampes ud i atmosfæren. Overordnet set viser figuren, hvordan kvælstof indgår i sådan en svær kredsløb mellem atmosfæren, jorden, planter, dyr og mennesker, som bliver vist igennem forskellige ting, som jeg sådan streger ud herover. Det viser også både sådan naturlige og menneskeskabte processer i form af industriel inficering og biologisk inficering. Og så de vigtigste begreber, som jeg mener, man burde huske, er så biologisk inficering, ammonifikation, nitrifikation og denitrifikation, som er så vigtigt for at forstå den her kredsløb.